Hej alle sammen, det er Brisse, og velkommen til. I dag har jeg fået besøg af en helt speciel gæst. Jeg har nemlig fået besøg af en Superliga-spiller. Han har scoret i de seneste tre kampe. Han har scoret mod FCK, han har scoret mod Brøndby og senest imod Silkeborg. Ved I, hvem han er? Han spiller i FC Nordsjælland, han har brasilianske rødder. Hvis I ikke ved, hvem han er, så se det her. Hvis I ikke skulle have regnet det ud, så er det simpelthen Emiliano Marcondes. Emiliano, super fedt, du gider være med. Selvfølgelig. Jeg er helt vildt glad for, at han gider være med i dag. Som mange af jer nok ved, så har Emiliano et sindssygt spark, og det skal vi selvfølgelig teste i dag. Han sparker lidt ligesom... hvem må du sammenligne med? Ja, jeg har i hvert fald øvet efter Ronaldo. Han sparker lidt ligesom Ronaldo, så det skal vi selvfølgelig teste i dag. Vi skal gøre det på flere forskellige måder. Se om han kan sparke frispark, om han kan score på mig. Jeg håber ikke, han kan score på mig, eller det tror jeg ikke, han kan, men det finder vi ud af, så... Er du klar på at komme i gang? Ja. Det, der er imponerende ved Emiliano spark, det er, at man tror at den faktisk, at den er på vej over mål, men lige til sidst, så dykker den altså ned, så den er svær for keeperen at se. Så det vil sige, at den kan faktisk være på vej over mål, men den kan faktisk også ryge ind i målet, for som sagt, lige til sidst, så laver den altså bare den der, og så har målmanden altså ikke en chance. Nej, der er spark hernede, så får den dykket. Ja, der er spark herude, ikke? Jo. Så du rammer også lidt helt op, som det er meget overhovedet. Nej. For når du rammer den helt op, så laver den måske, hvis du skal have den til at knække, så laver den måske mere. Mere bare lige, som... Og så laver den den her, ikke? Hvor den bare kører fra side til side. Ja. Det er klart ikke. Så ligger den der. Kan I se det? På vej op, på vej ned. Der er ikke noget at gøre. Sindssygt spark. Det må jeg sige, Emiliano. Sindssygt spark. Det er svært at se, for når jeg ser den der, så tænker okay, den der går helt op i krydset. Men så lige ind, så laver den igen den der, så det kan faktisk have en negativ effekt også, hvis du rent faktisk går direkte efter krydset, så ryger den altså ned. Flot mål også, med... Hvis målet er langt, eller nettet sidder langt inde. Ja. Så på vores stadion, der er der jo 2 meter eller sådan noget. Ja, og der er der kun lige 1 meter eller så sådan noget. Så den rammer, eller går ind, der er den måske herop, men det den rammer nettet, der er det her nu. Så det ser ikke altid så... Det ser ikke altid lige så vidt ud. Men hvad så, når du, hvis du nu bare skal sparke? Hvis du nu tænker, at du skal have den op i krydset deroppe, sparker du så efter et eller andet bestemt? Altså sparker du faktisk over? Sigter du over målet, eller sigter du egentlig efter krydset? Eller hvad gør du egentlig? For når den dykker så meget, så kan du ikke rigtig sigte efter krydset lige med samme, så ryger den jo bare ned. Jamen jeg sigter i hvert fald for at få den... Jeg kigger måske nærmere og få den et sted lidt op over målet, så den kan komme ned igen. Men det er også derfor, når jeg sparker, så bliver det mange gange, at den rammer jorden ind i målet, eller den rammer ned i målet, fordi den når at dykke så meget. Ja. Og så det, man står og kigger, så kan det godt ligne, at den faktisk sidder bedre, end hvad den gør. Det er klart. Men også, den er vel også, jeg tænker, når du sparker på den måde, den er vel også sværere for keyboarden. Altså nu kan jeg jo selv se her, at jeg tror at næsten eneste gang, den ryger over, men så lige så dykker den ned til sidst. Når den så kommer ind mod keeperen, altså han må jo nærmest kunne lave det. Du må nærmest kunne lave en tunnel på ham. Altså hvis den kommer lige på ham, og så den lige pludselig bare dykker, så kan den ryge lige gennem benet på ham. Jo, det er sket til træning hver gang også. Også med, at den ryger over mål, og han står sådan, at den er væk. Ja. Og han er på vej til at hælde en ny bold, og så går den ind. Så går den ind. Jeg kan lave mange tunneller, men den tunnel, den kan jeg så nok ikke lave. Nå, det der skal ske nu, når Emiliano han lige har sparket bolden herop, det er, at jeg går ind på kassen. Nu har jeg stået og kigget her lidt og se, hvordan han sparker, og kan se de her dykbolde, de flyver bare derindad, og de sidder rigtig godt. Men nu vil jeg simpelthen selv prøve at gå ind på kassen, som Emiliano sagde før. Den er svær for keeperen, og det kan være, at han får lov at lave en tunnel på mig med den der. Det håber jeg ikke, men det får vi se. Jeg går ind på kassen, og så må vi se, om han kan score på mig. Kommer derover nu.
Nå, det gik jo sindssygt godt for Emiliano. Det er ikke fordi, jeg ikke gider at kaste mig efter den. Nogle gange så har jeg simpelthen bare ikke en chance. Jeg sidder helt ude og helt op nogle gange. Jeg kan simpelthen ikke gøre noget. Og nogle gange, når jeg så prøver at gå efter den, så begynder den faktisk at knække lidt i luften, så jeg er faktisk bange for at få den i hovedet nogle gange. Jeg kan slet ikke fornemme, hvor bolden er derinde. Nå, men en ting er bare at sparke på mål, hvor der ikke er en mur. Det vil sige, hvis du skal lave et frispark, som det Emiliano han gør, så skal vi rent faktisk også have en mur på, for at gøre det lidt sværere. For en ting er bare at sparke ud i det blå, så er det måske nemt nok. Men nu skal vi se, om han rent faktisk kan gøre det med en mur. Vi har taget et 7-mandsmål hen foran 11-mandsmålet. Og jeg går ind på kassen, og så må vi se, om han kan score på mig nu. Er du klar? Men nu skal vi til noget andet. Nu vil jeg simpelthen hænge mig op i målet derinde. I kender nok, det hedder en top 90, tror jeg det hedder. Jeg hænger ind i målet, og så skal Emiliano se, om han kan sparke den ind imellem mig og mine ben. Så det må vi se, om han kan. Se med. Er du klar? Kommer nu. Det er det, jeg sigte efter. Det var lige det, jeg gik efter det der. Det gik også en twitter. Inspiration. Ja. Jeg var så bange for at ramme mine fingre. Det har ikke været godt. Ja, tak. Sådan der. Begge sider. Nå, jamen Emiliano, fedt, fedt du gad være med. Det var virkelig en fornøjelse, jeg må sige, det skud der. Jeg kan mange spark, men jeg kan altså ikke lave det knækskud, som du laver. Hvis I vil se mere til Emiliano, så kan I selvfølgelig tage op til FC Nordsjælland og se fodbold, men I kan også følge ham ind på Instagram. Du kan lige fortælle, hvad du hedder. Emiliano MCH. Jeg skriver det her foran jer. Gå ind og følg ham. Tusind tak, fordi du gad være med. Og hvis I vil se flere skills, flere videoer, så husk at abonnere til min YouTube-kanal. Og ellers så ses vi næste gang.